hvide sild, og så er der nogle sure sild der. Alle de kedelige sild, det er dem, der ganger rundt derude på pladsen. De er så kedelige. Har I hørt den om de der 3 mænd, der sidder inde på pladsen? Det kan godt. Der sidder en nære og en jøde. Og en København. Og så kommer sygeplejen ud, og så siger hun, ja, det blev 3 sønner, men vi har et problem, vi kan ikke finde ud af, hvem der er bedst. Og så kommer der, så styrter jødevejen, han tager bare mørken dem alle sammen. Og jeg låste dem her. Og jøden, så tager han bare mørken dem alle sammen. Så tager han ned overhovedet, det er min, jeg er lige meget, bare det kan stære den. Jeg siger jo bare, at vi både bliver overbevist ud det der. Jeg siger jo, at plads på bænden. I har lige en hånd varme der, og her kan simpelthen være ved at trække fuldstændig smadret. Skal man have en lakker om det, og organisten allerede i første forsøg. Det er flot. Vi prøver så at gå videre i tennissokker. Du får lov at trække videre, som det er der. Så Henrik! Kom der! Og der skal hæppes på Henrik. Det går faktisk ganske ud med alt det der. Har du suget det godt fast? Er du da lige meget sødt med nogle dage, ikke? Ja, giv lige en hånd der. Det var sgu flot, det der. Og så er det på barn. Så ved vi. Skal lige se en gang, om du kender noget til den her fornemmelse her. Er det noget, vi kender? Så er lige på farmkøb, damer her. Nu ved jeg godt, at det er så lidt specielt med dig, men er du ikke godt med dig? Så gør du. Ja, fingrene i røvhullet på den, så skal det sgu nok blive super. Spændende, spændende. Er du klar, Tony? Så redder vi igen. Det må snart være rekord. Jeg tror, at Tony han er på 5-6 hold efterhånden. Ja! Jeg ved, hvad det egentlig vil med ham. Et af højdepunkterne på træffen er lørdagens fest. En vigtig del af disse fester er musikken. Det danske rockabilly-band Take Tones har spillet adskillige gange på træf i hele Danmark. Take Tones startede en gang i de sene 80'ere, faktisk i 89, som en trio, men vi kunne ikke leve uden vores trommeslærer, Jakob. Så i 1990 var Take Tones en Kvartet nummer 4. Ja, det er det faktisk. Og meget en realitet, på trods af, at vi spillede ikke så frygtelig godt. Men alligevel så har vi da opnået at lave en 3-4-5 albums. Det er altid rock and roll 50 musik, der bliver spillet på de danske træf. Kan du fortælle mig noget om sammenhængen mellem biler og musik? Det er meget enkelt, fordi det repræsenterer en livsstil for de folk. Og musikken er så enkel og lige til, så den overtoner jo af. Derfor, god gardin, 3-akkord, rock and roll vil jo altid overleve. Jeg kan godt sige, at hvis vi går ud og kigger på de biler, der er med på sådan en trap, så vil jeg gætte på 75% af dem stammer fra perioden fra 1955 til 1960. Og det er lige præcis den musik, vi spiller. Det vil sige, det er en del af livsstilen ved at køre amerikanerbiler, så skal man høre rock and roll. Ja, klart. Det er vel ikke uanset en livsstil, men det hører jo sammen. Altså, det er jo ikke noget, man kan påtage sig at sige, fordi jeg nu har en bil fra 1957, så skal jeg høre rock and roll, men jeg mener bare, for nogle er det naturligt, og der falder det så. Jeg vil også sige, at det sætter, altså man kan have en 50'er bil, og man kan gå op i det. Hvis man så lige skal have den sidste, sæt bring over i det, så har man en højtaler, så hører man 50'er rock, når man kører i bil. Er det noget specielt at spille på træf i forhold til andre spillesteder? Så må det her meget rigtigt sagde, for hvad var det, du sagde, René? Det var lidt mere at drikke. Det er det eneste sted, vi er fuldt nok til, at I gider høre på os. Nej, altså det er jo som alle andre steder i denne lande, men selvfølgelig er det altid sjovt, fordi der er som rigtig mange mennesker. Folk tænder fuldstændig baglæns, og jamen, så bliver det altid fedt. Ja, og så har størstedelen af dem, de har altså baggrunden for at høre den musik. De ved lidt, hvad det handler om. De har bilerne, og det kan godt være, at det ikke umiddelbart er til 50'er-rocken, men i og med, at de interesserer sig så meget for bilerne, så sker der også det, at så siger de, jamen hvad hører til de her biler?
Og det vil sige, hvis du lakerer en bil fra 50'erne, så maler du den sgu i den rigtige farve, ikke? Hvis du sætter båndoptager i og sætter et bånd i din bil fra 50'erne, jamen så hører du også den rigtige musik. Og det er jo så lidt en forskel for os. Er der nogen af jer, der selv kører amerikanerbil? Jensen. Jeg kører selv en Tiba på 67, som man kan sige måske nok er lidt for sent, men jeg er selvfølgelig Det var lidt billigere. Ja, nej, det var sgu ikke noget. Det var sådan lidt limo-agtigt. Jeg synes, det er fedt. Men det er mere den der... Det forbinder egentlig ikke så meget med min livsstil. Det er mere, fordi jeg synes, det er fedt. Fordi for mig, altså jeg vil sige, for mange af de folk, der kører amerikanerbiler, er det nok sådan, for dem, deres bil, det er deres et og alt. For mig, der er det bare et eller andet lokum, jeg har stående i en garage, som jeg synes er fedt at sætte. Jeg synes, det er så fedt at tage min Quails frem og sidde med den, som det er at køre min amerikanerbil. For mig er det bare en del af livsstilen, måske. For mange af de folk, som kører amerikanerbil, selvfølgelig, det er deres et og alt, forståeligt nok. For mig er det bare en del af en masse fedt. For man må ikke glemme, at den amerikanske livsstil, jamen, den er jo totalt romantiseret, ikke? Altså, det er gud meget lort over for USA. Altså, det er en blandet landhandel, som alt muligt andet. Og det er tyskerne laver ikke engang bedre biler. Ja, der er ikke noget, som går ind. Din interesse for amerikanerbiler, har du fået den, fordi jeg spillede noget op på straf? Ja, nej, jo, det har man nok, men det er nok de alle de venner, der er gået sådan ud af de der 3 mennesker, som spiller det her lille orkester her. Så er der mange af de folk, der går sammen med. Jamen altså, det er da klart, det er folk, som kører amerikanerbiler, så selvfølgelig, jo, altså man bliver da påvirket fra alle mulige steder fra. Der kan man få lægge tilbage til det, som Jesse snakker om med sin guitar og sin Quails. Og hvor at her, der kommer vi på et træf, og folk går op i deres amerikanerbiler 100%. Vi går så op i vores musik. Det vil sige, i vores musik, som er 50'er stil, så har vi amerikanerbilerne som en del af det. Og det er en naturlig del af rockabilly, rock'n'roll. Det er amerikanerbiler. Men samtidig Jesses Quails-guitar og Laurents Quails-guitar, for det sags skyld. Og det er kontrabass og vilde enkle trommer. Det er også en del af 50'erne. For dengang, der var ikke noget med fancy, lyserøde guitar med 7 strenge og en stor forstærker. Dengang havde man en halvakustisk jazzguitar og en kontrabass elbass, som slet ikke opfundet på det tidspunkt. Ikke? Så derfor, så på en eller anden måde, så er det hele den enkelhed og den glamour, der er omkring 50'er biler, 50'er musik, det er. For os, det jeg prøver på at sige, tror jeg, det er en helhed for os. Det er altså, det er en helhed. For os er det ikke at tage nogle specifikke ting og sige, det her er helt fantastisk. For os er det hele.